Og dækket henne. Kan du finde dækket? Kan du finde dækket? Er den så god? Hvad? Er den så god? Se så. Er den så god? Hvad er den så god? Åh. Og hvor er bolden hen? Hvor er den røde bold? Hvor er den røde bold? Kan du finde den røde bold? Ja, kan du finde bolden? Kom med bolden. Og der var den der, Erik. Godt. Ja, så godt. Er den så god, den bold der, hva'?